Fram till den 27 april så ställer två danska konstnärer ut tillsammans på Galleri Bergman i Karlstad. Det är Lene Winter som är skulptör i stengods och porslin tillsammans med Ann-Lisbeth Sandvig som målar i olja, ibland kombinerat med teckning. Båda två har just nu stora framgångar i Norden och Europa. Vi är på vernissage och Galleri Bergman. Hur kom det sig att ni ställer ut här? Lisbeth har haft ett längrevarande samarbete med Mats Bergman. Och i den förbindelse är jag också blivit kopplad på galleriet. Och på den måde är två danskar landet här i Karlstad. Och det är vi otroligt glada för. Så sådan kom det i stand. Ja, altså Mats han så nogle ting, jeg havde med, nogle malerier ved en dansk gallerist. Og så ville han så gerne udstille mine malerier også. Og jeg tror, det er 3 år nu, at jeg har haft det samarbejde med Mats. Og det er jättekul, som man siger på svensk. Ja. Og mit er helt absolut nyt starto, mit samarbejde med Mats. Men det er en fornøjelse. Ni har stora framgångar i Norden och Europa nu. Kan ni berätta lite om det? Alltså jag har utställt i Helsingborg och vi har framgång i ja. Alltså jag har lige varit i Oslo och var utställt där vid ett stort galleri också. Och det är ju dejligt att komma ut för Danmarks gränser och visa sina ting. Så det liksom kommer bredare ut och man får också ett större publikum på den måde. Ja. Till sommar så ska vi begge två sammen med vores danske kunstnersammenslutning visuell udstille i Spanien på ett konstmuseum. Det glæder vi oss otroligt meget till. Så det här med ikke bare att vara hjemme i den lille andedam i lille Danmark, men også att få vist oss selv ude omkring i Europa, det är alltså en gave till oss också. Och det är också en utfordring där är god att stille sig selv. At man tænker lidt ud over bare sin egen lille andedam, man prøver at også at tænke andre ting, andre landes traditioner ind måske, ikke? Ja, vi skal udstille i en lille by, der hedder Nærfia, og jeg går og tænker over det, jeg skal lave til det. Og jeg tænker at lave noget med nogle spanske klæder måske, og sådan nogle, sådan jeg drager det ind i det, og prøver at ramme en anden tradition for deres måde at klæde sig på, eller deres mønstre, eller sådan noget. Så det er sådan noget, jeg går og tænker på nu. Ja. Og ellers så kan vi jo sige, at det vi arbejder med begge to, du i billedet og mig i skulptur, det er jo meget eksistens, altså menneskets gang på jord. Det er det, der optager os begge to på forskellig vis, og det er det, vi afspejler, altså hverdagslivet, men også rent eksistentielt. Hvordan er det at være menneske i et moderne, højteknologisk samfund? Det ligger stærkt på sinde, at det ikke kun er rosenrødt, så vi vil også rigtig gerne give nogle andre variationer ind til det, hvor det her højt civiliserede menneske nogle gange bliver vendt baglands rundt og får naturen op, som også i højsæde. Men altså i det hele taget bare de refleksioner, man gør sig om livet. I de fleste af mine malerier er det enten et ur eller et kompas. Jeg er meget optaget af tiden. Den tid, der går. Den tid, der sætter spor på os. Og som kvinde, den måde, at tiden sætter sine spor. Men også de valg, man skal tage i livet. Som både har med tid, men også med retning. Hvilken retning vælger man at tage i livet? Alle de der tanker, man gør sig om, skal man gå den vej, eller skal man gå lige ud, altså sådan på et overført plan? Så har jeg også en datter, som er 23, psykotræ. Ja. Og jeg ser jo, hvordan hun tænker om sit liv. Hvad skal hun med sit liv? Hvilke valg skal hun tage? Og det påvirker mig meget på den måde, så det bruger jeg også i mine billeder. Hvad siger folk, publiken til, når de træffer det? Vældig, vældig positive tilbagemeldelser. Folk vil rigtig gerne høre ind til, hvad Søren har du tænkt? Hvad har du gang i her? Hvad laver dine sammensyninger lige her? De ser uhyggelige ud. Men der er faktisk noget mere til den historie. Og så kommer vi jo ind på, hvad Søren er det, jeg egentlig har gang i min porcelænskulptur. Så det er yderst interessant at få feedback herfra. Folk er nysgerrige. Ja, meget nysgerrige og meget interesserede.
Det er ikke bare sådan, de lader som om, at de, altså, de spørger virkelig ind, hvad er det, du mener med det, og er glade for at få den der samtale. Og det er jo meget også det, kunst handler om, at altså, vi prøver at række ud over os selv og få en samtale, visionær samtale, kan man sige, i gang med folk. Men det er altid utroligt dejligt at snakke med folk til sådan en fanisering og få lov at fortælle. Vi går jo også alene og laver arbejder derhjemme, så når vi endelig får chancen for at snakke og tale, så kører den. Så det er dejligt, at der er den interesse for ens ting. Og så den dialog, der jo kommer, det afføder jo nye historier til kommende skulpturer, og de får ekstra lag, bliver påført ved at snakke med andre mennesker om det, man går og laver. Fordi i gerningsøjeblikket, imens man skaber sin skulptur eller sit billede, jamen der har man selvfølgelig nogle impulser til, hvad det er, hvad vej er man på vej ud af. Men i sidste ende er der jo flere spørgsmål, ens kunst gerne skulle stille til dem, der nu ser ens kunst, end det er, vi skal til at besvare dem. Så derfor er det også fantastisk, når folk de tilfører værkerne noget og har set nogle helt andre aspekter af ens ting, som man overhovedet ikke selv har set. Så det beriger også. Og det er jo også det, der er meningen med kunsten. Det er, at altså, vi har jo ikke alle svarene. De skulle helst afføde nogle nye spørgsmål, end vi egentlig havde tænkt. Så altså, det der med, at det egentlig kommer videre end bare vores tankegang. Man sætter nogle tankegang i dem, der kigger. Jeg har på mange af mine billeder, der har jeg nogle hvide områder, der ligesom er tomme. Og det er netop det, at der er plads til den, der kigger, til beskuerens meddækning. Og det synes jeg er vigtigt, at man ikke lukker det helt, det værk, man har. Sådan at, at dem, der kigger, ikke får mulighed for selv at digte videre og skabe deres egne historier inde i deres hoved. Så der findes utrymme i målerierne også? Ja, lige præcis. Är det nya verk som ni har här? De flesta är helt nya. Men det är också någon från 18 där har snedit sig med. För de självklart skulle vara en del av det här också. Jag är vid att skifta lite så mitt blir mer en organisk hele nu. Hvor människa blir fragmenterad mer. Hvor någon av de lite äldre verkar, eller äldre om de är från 18. Där är det hela människa där är foldet ut. Så det er også interessant at tale med folk om den udvikling, jeg personligt er i gang med, rent sådan kunstnerisk, at der er i gang med at ske et skift. Men min hovedårsag til det, jeg går og laver, er den samme. Så kernen og min historiefortælling er i bund og grund meget den samme. Den er gjort af det samme stof, men mit udtryk flytter sig til noget, der er lidt mere abstrakt og opløst i sin form. Og det hopper folk også gladeligt med på, at de faktisk kan se, at der er sket, jeg er på en rejse, og at det ikke står stille, at vi som kunstnere ikke står stille, men rent faktisk også gør nogle valg hen ad vejen, som kan gøre, at der pludselig siger, hvad sker der her? Her er en mere opløst form, end det, jeg kan se fra 18. Så det er rart også at tage folk med på den rejse. Det er jo proces. Vi er jo proces hele tiden. Mine billeder er lavet siden, dem jeg har med her, siden november. Så det er sådan et lille halvt år. Efter jeg var på studietur i Berlin og studerede de gamle mestres værker på det var Rembrandt, Titian, Velázquez. Deres måder, den der detaljegrad, deres måder at beskrive klæder, folder, draperinger. Og det er det, jeg meget har arbejdet med siden.
Og så også ligesom, at Lene er i en udvikling, så er jeg også det affødt af det ophold, der jeg havde i Berlin, hvor jeg undersøgte det der. Jeg ser det meget som proces, den måde, man arbejder og udvikling hele tiden, at man holder sig i gang som kunstner også.